på radioplay.dk. 10, 20, 30, 90, total 90 på Radio 100. Jeg hedder Lars Sandstrøm, det er DJ Alligator, der er gæsteværd i total 90 i dag. Jockey Zach est de retour. Velkommen tilbage til 90'erne. Jeg hedder Lars Sandstrøm, og det er DJ Alligator, programmets første gæst, som er tilbage efter halvandet år. Jeg synes, det er mega fedt, du er her, Ali, og det er altså super hyggeligt, når du kommer, og du kan have nogle vilde historier. Sash er jo også en kollega, som ja. Jeg tænker, at du sådan render på. Ja, jeg har spillet sammen med ham mange gange, og meget i udlandet. Ja. Altså, jeg tror ikke, der er nogen DJ's i 90'erne, som ikke har set op til den mand. Fordi han var jo manden, som bare kunne levere alle de fede hits og alle de fede produktioner dengang. Ja. Så jeg har altid set op til ham. Ja. Så at få lov til at stå sammen med ham alle mulige forskellige steder og rundt omkring i verden, det er sgu en fornøjelse. Har han så set, når du bliver hentet ude ved flyet med bodyguards og i din egen limo? Nej, det har han så ikke set. Men altså sidste gang, da vi spillede i Stockholm, ja. Hvor vi skulle spille på sådan en færge, og jeg havde så fået en kæmpe suite, og han havde fået et mindre værelse. Det kunne han i hvert fald ikke. Men han er måske ikke, kan man sige, repræsenteret i Rusland på samme måde, som du er, fordi at hans stil er lidt anderledes. Ja, ja. Ja. Altså han rykker selvfølgelig mange flere steder, ja. Som jeg ikke gør. Men Rusland, der er det helt galt. Jeg synes bare, det var lidt sjovt, hvis det var et af dine forbilleder, som nu så Ali, han bare drønede afsted der med det helt store light-up. Vi skal høre Mia and My nu. Ja. Og her bruger vi det, der hedder Søren Hård-reglen, som blev lavet i program nummer 2. Søren kom som anden gæst efter dig. Okay. Nemlig det der med, at 90'er-lyden jo fortsætter ind i 2001, 2, 3 også. Ja. Ja. Whistle Song er fra 2000. Ja. Nu spiller vi et remix, som kom i starten af det nye årtusind. Mm-hmm. Hvad er historien med Fly High og Me and My-pigerne?
Fly High Alligator Remix i Total 90. Keep your spirit high and let it flow. I'll take you where you want to go. Open up and let me free your soul. Just let your body lose control. Keep your spirit high and let it flow. I'll take you where. The DJ Alligator. Remix, remix. Keep your spirit high and let it flow. I'll take you where you want to go. Alligator, open alligator. Up and let me free your soul. Just let your body lose control. Keep your spirit high and let it flow. I'll take you where you want to go. Alligator, open alligator. Up and let me free your soul. Alligator Remix af Fly High, som jo også som altså oprindelig indspilling var et mega fedt med. Det var det. Og det er ja. Også, når du får de der remix-opgaver, så ser du vel også helst, at det er numre, som har en vis kvalitet, ellers så kan det være svært at flytte til det sted. Helt sikkert. Altså, jeg bliver spurgt mange gange af mange forskellige kunstnere, om jeg ikke vil lave remix eller en ny version af deres sange. Og jeg har det bare sådan, med hver gang jeg får noget ind, hvis jeg kan høre, at jeg ikke kan levere noget. Jeg har altid hadet den, for at være helt ærlig. Og jeg prøvede at lave det, du ved, få nogle andre navne på, men der var det for sent, fordi der var folk begyndte at kende mig med det navn. Ja. Der, ikke? Og så til sidst, så tænkte jeg, ved du hvad, jeg beholder det. Det er jo Alligator, det er jo Alligator, det er jo en international navn. Ja. Og så indeholder det noget af mit eget navn. Ja. Så jeg har lært at leve med det. Er det rigtigt? Ej, du kunne simpelthen ikke lide det. Nej, jeg har hadet det. Jeg har hadet det navn. Det har jeg altid gjort. Det er bedre, men altså, nu, det er bedre i dag. Ja, det er det. Ej, hvor vildt. Nu kommer Space Frog. Yes. Og det er en af dine inspirationskilder. Og lad os tage Feel Your Pain, og så taler vi om den bagefter. Yes. Sweat.
Feel Your Pain. Space Frog i Total 90, så valgte DJ Alligator en, nogle af dine idoler. Ja, altså det, der er så fedt med Space Frog og deres ting, det er jo, altså når du hører det i dag, det lyder fuldstændig som om det er noget, der er lavet i går. Ja. Altså i produktionsmæssigt. Ja. Ikke? De har altid været super fede, og jeg har altid set op til dem. De leverer bare værker. En brutal lyd, ikke? Fuldstændig. Og hvis du tænker over det, så faktisk Alligator-projektet var bygget over det, som de havde gang i. Fordi altså Space Frog, det var jo to DJ's. Mm. To tyske DJ's. Og så gjorde de det, at de fandt jo en amerikaner, som var soldat. Og fik ham med i projektet. Og når du hører tingene, altså der er ingen sammenhæng. Der er bare fede beats. Ja. Og så en stor næger, der bare siger en masse ting, du ved, over tracket. Ja. Og det var lige præcis det, jeg gik efter med Alligator-projektet. Ja. Med Alligator. Med Alligator, ja. Han var næsten også amerikansk soldat. Ja, ja, næsten. Og han er tilbage, og vi skal høre den nye single i slutningen af programmet. Yes. Bashkan hedder den, og den udkommer i dag. Det. Og der er faktisk, hvis man lytter til den, nu har jeg hørt den nogle gange, altså, der er jo også måske sådan en lille smule Space Frog over den, også stadigvæk den dag i dag. Ja. Så jeg skal sige, din inspiration, den er holdt. 100%. Nu skal vi længere ned ad listen om lidt, og det bliver med ATB 9PM Till I Come. Det er DJ Alligator, der har valgt musikken, og det er Total 90 på Radio 100. Hæng på. Sex om dagen. Nyt sommerprogram på Radio 100. Kun for voksne. Hvordan boller en meget, meget tyk dame for eksempel? Eller hvorfor virker det som om homoseksuelle mænd har enormt meget mere sex end heteroseksuelle mænd? Vi skal tale om det på en kærlig, men også meget, meget ærlig måde, som jeg håber, at lytterne kan holde til. Der er jo selvfølgelig en grund til, at vores arme kan nå vores skridt, og det er jo fordi, vi skal bladre dernede en gang imellem. Men jeg synes, man skal holde ørerne fri til at høre radio, når man hører radio. Sex om dagen på Radio 100 kommer første gang den 8. juli.